når jagten på drømmekvinden fortsætter. Erik og Annie Goes to Hollywood. Hver onsdag 21.30 på Kanal 4. Tell me, when will you be mine? Schulstad har lavet et helt nyt levebrød, bagt med multifiber, der hjælper med at holde din mave i rigtig god balance. Er du også god til at holde balancen og give de andre baghjul? Så kan du vinde en aktiv ferie i Alperne for hele familien. Spil med på schulstad.dk. Nu er der vanvittige påsketilbud i Jysk. Du får alle kontorstole til halv pris for kun 75 kroner. Eller dyner og pudesæt fra Høje, kun 275 kroner. Det er halv pris. Eller et bord og fire positionsstole i hårdt træ, kun 2250, sparer 645 kroner. Tilbudene gælder kun mandag, tirsdag og onsdag. Jysk. Et godt tilbud. Midt med den nye Yogi Trekorn. Nu er det tid til at aktivere 2-week-test. Det er vigtigt at pleje den udvendige side af kroppen, men glem ikke den indvendige. Drik Actimel hver dag i 2 uger. Din mave vil takke dig, og det vil din krop også. Du får pengene tilbage, hvis du ikke er tilfreds. Bekymret over dit slidte hår? Glem det. Innovation fra Schwarzkopf. Gliss Nutri Protect. Den første hårpleje med nærende vildroseolie. Reparerer skader og beskytter dit hår. Giver 140% mere glans og et sundere hår end nogensinde. Så inden du klipper dig, prøv det nye Gliss Nutri Protect. Schwarzkopf Professional Hair Care for you. Nutri Protect hårmaske. Plejer i dybden med ekstra beskyttelse mod slitage. Femina. Denne uges indspark sætter fokus på børneopdragelse. Skal du sætte grænser for dine venners børn? Vi viser skønne sommerkjoler til både forår og sommer. Og så får du et 36-siders tillæg om alt det nye til haven og terrassen. Inspiration for moderne havefolk. Femina. Denne uges indspark. Jørgen overvejer at stege sine franske kartofler i solsikkeolie. Men først vil han prøve ideen af på verdens mest kritiske forbrugere, de kaliforniske helseflippere. Sunflower power! Der er 70% less mættet fedt i. You know? Make chips, not war. Yeah, man, way to go. Yeah? Og hvis du er min hund, så skulle du glemmes. Franske kartofler stegt i solsikkeolie. Nu 70% mindre mættet fedt. Vase-serien Karen Blixen, designet af Anja Kær, er en enestående og tidløs klassiker. En vase, der fylder og skaber liv. Karen Blixen er skandinavisk design, skabt med Holmegaards sjæl og fås fra 349. Prøver du at blive røgfri? Det bløde tyggegummi fra Nicorette smager så godt, at du vil gøre alt for at få et. Spise farverigt med den nye Knorr Paste Mix. Et aromatisk mix af urter og krydderier, som forvandler dine farverige ingredienser til en lækker mexicansk pande. Spis farverigt med Knorr. Her er den nye Centium Clinic, skabt i samarbejde med professionelle danske tandplejere.
Den har en lang bøjelig hals og et lille børstehoved, så du kan børste dine bagerste tænder grundigt. Og så tænker du måske, hvor er fartstriberne, vippehovedet og de smarte pangfarver? Og så svarer vi, Centrum Clinic er skabt i samarbejde med professionelle danske tandplejere. This is gonna hurt. We gotta talk. Hans metoder er utraditionelle. You're actually talking about killing her. Just for a little while. Hans instinkt tager aldrig fejl. You're obsessed with this piece of dirt. Our job is to diagnose. Han presser alle til det yderste og skyr ingen midler, når det gælder opklaringen af lægevidenskabens mysterier. We have 60 seconds. Go. Well, this is good. House i aften 21:55. Min drøm er sådan lidt for... Fremtiden er jo at finde en kæreste. Halleluja. Jeg ved da også, at hvis der er nogen, der finder meget tiltrækket på grund af min fysik. Jeg har sagt til en før, at piger spiller normalt ikke klar, så derfor er jeg faktisk overrasket over, at hun gør det meget godt. Se Single-liv. Det er spændende. I morgen 21:30 på Kanal 4. IT-milliardæren Erik og hans kæreste Annie skal åbne deres fælles forretning med et brag af en fest. Ser det med lidt forladt ud der? Nerverne er på højkant. Der havde jeg forventet, at der stod et flot palæ, sådan lidt Dallas Dollars. 600 mennesker kan ikke være her. Verdenspressen er samlet, og Annie og Erik skal være vært for nogle af Hollywoods største stjerner. Man har jo set til de store festivaler, hvordan pressen står. Var det crazy eller hvad? Hey. Erik og Annie goes to Hollywood. Se med onsdag 21:30 på Kanal 4. Thank you.